I den her video skal vi se på energi og effekt. Der er noget, der hedder energibevarelse, og det betyder, at den samlede energi altid er konstant. Måske I kender massebevarelse. Det er faktisk to sider af samme sag, fordi energi og masse, det er faktisk relateret til hinanden ifølge Einstein. Så derfor så giver det god mening, at når man har massebevarelse, så har man også energibevarelse. Måske I tænker, at i forbindelse i jeres hverdag, jamen der bruger man energi. For eksempel når man har en computer kørende, man bruger strømmen på computeren, man bruger den energi, der er på batteriet, og så er det jo væk. Nej, det er det faktisk ikke, fordi der er energibevarelse. Det betyder bare, at energien er blevet omdannet til noget andet. I det her tilfælde med computeren, der er det så ofte varme, det bliver omdannet til. Så energien er altså bevaret. Den er måske bare omdannet til noget andet. Effekt er defineret som værende den omsatte energi per tid. Det vil sige, at effekt det fortæller noget om, hvor hurtigt energien bliver omsat. Effekt har symbolet P, stort P. Og hvis vi ser herovre på teksten, effekten af den omsatte energi per tid, så er effekten det er altså P, og energi det er E. Og tid, det er t. Så nu giver det måske bedre mening, man har den formel, som I ser hernede. Der har man p er lige med energi per tid, altså e over t. Den her formel, den kan også laves om, så i stedet for, at der står effekt er lige med energi per tid, så kan man lave den om, så der i stedet for står energi er lige med effekten gange med tiden. Det er altså også en meget nyttig formel at kende til. Enheden for effekt, det er watt, og det skriver man sådan her. Så når man sætter sådan nogle firkantede klammer her rundt om p'et, altså rundt om effekten, så betyder det, at enheden for effekt, det er watt. Så det her W, det betyder altså watt. Man skal lige huske, at vi ved, at effekten er jo angivet som energi per tid. Og det betyder jo, at energien, det er jo joule, som vi har hernede, og tiden angivet sekunder. Så derfor så må det også gælde, at 1 watt er det samme som 1 joule per sekund. Og det kan man så skrive sådan her. Hvis man lige sammenligner med den formel, vi fik skrevet her ovenfor, altså den her oppe, så vil det jo også betyde, at enheden for energi, jamen den er jo joule, ligesom jeg nævnte lige for lidt siden. Og det betyder også, at joule er lige med watt gange sekund. For ellers så passer de her enheder og formler simpelthen ikke sammen. Og måden man kan se på, at det her det bliver korrekt, det er, at man på watts plads kan skrive joule per sekund. Det vil sige, at man kan skrive her joule per sekund gange med sekund. Så går sekunderne ud, og det giver faktisk joule. Så enhederne skal passe sammen. Man kan lave sådan en oversigt her, hvor man har det fysiske symbol, størrelsen, altså navnet på størrelsen, og så enheden på størrelsen. Og dem vi har lært indtil videre, det er jo så effekt. Den bliver betegnet som P. Vi har energi, E, og vi har et T for tid. Så vi skriver her, hvad er det for noget? Det er effekt. E, det var energi. T, det var tid. Og hvad er så enhederne for effekt? Jamen det er watt. Og vi husker også, at watt er det samme som joule per sekund. Det kan vi lige skrive op. Energi, det måles i joule. Man kan også godt komme ud for noget, der hedder kilowatt-timer. Det er det, der står på elregningen. Det måles i kilowatt-timer. Og der skal man ikke lade sig forvirre, at der står watt, som jo er en energi, fordi der står også, at den er ganget sammen med en tid, og det betyder faktisk, at man får en energi. Hvis vi ser på den sidste, så er tiden, den angives i sekunder. Andre enheder, det er selvfølgelig timer, minutter, år, igen er en masse tidsenheder. Så her der har vi lige et eksempel med en kande te, og man får først nogle oplysninger at vide her. Der står,
Der skal tilføres en energi på ca. 400.000 joule for at opvarme en liter koldt vand til kogepunktet. Det er altså en information, vi får oplyst her. Og det er meget praktisk lige at få den skrevet ned med det samme. Det er altså en energi, der også snakker om, det stod her. Og energien den skulle være ca. 400.000 joule. Så kan man opvarme 1 liter vand. Fint nok. Så læser vi lidt videre. Hvis en elkedel skal gøre det på 3 minutter, hvad skal elkedens effekt så være? Så vi får endnu en oplysning her, altså 3 minutter, og det var en tid. Men det er det samme som 180 sekunder. Det skriver vi lige op sådan her. Og så er det effekten, der bliver spurgt om. Det vil sige, at nu har vi analyseret den her tekst, der står, der er en energi oplyst, der er en tid oplyst, og det er effekten, vi skal finde ud af. Så for at finde effekten, så bruger vi den formel, som I lærte lige for lidt siden. Så sådan den her ud. Vi kan sætte ind i den. Energien, jamen det var jo 400.000 joule. Og tiden, det er 180 sekunder. Og det giver så 2.222 watt. Så tag altid lige at analysere teksten. Skriv oplysningerne ned. Hvad er det for noget? Brug især de her symboler, altså E, T og P. Fordi så er det meget nemmere, når man så finder, man kan finde den rigtige formel, og så sætte ind på de rigtige pladser. Lad os tage et eksempel mere her. Det omhandler en hårtør. Der står sådan her. En elektrisk hårtør har en effekt på 1620 watt. Det var lige en oplysning. Effekt. Jamen det er P, og der står 1620 watt, det skriver vi op. Hvis den bliver benyttet i 20 minutter, og det var jo lige en tid, der dukkede op der. Det skal vi lige have regnet om til antal sekunder. Så der ganger vi jo bare med 60, fordi der er 60 sekunder per minut. Så det giver 1200 sekunder. Og det, der bliver bedt om her, det er altså energien, der bliver omsat. Det vil sige, det er altså E, der skal findes. Og vi husker tilbage, vi havde en formel, der hed energien er lige med effekten gange med tiden. Vi skriver det op først. Det er altså vigtigt, at man skriver formlen op uden tal først. Så kan vi sætte ind på deres pladser, og effekten, det var de 1620 watt, og tiden 1200 sekunder, og det giver så 1,94 gange 10 i 6. joule. Og det kan man også skrive som megajoule, det vil sige 1,94 megajoule, fordi vi husker, at mega, det er det samme som 10 i 6. Hvis vi lige for sjov tager den her energi med videre, altså de her 1,94 megajoule, så kan vi omregne det til en anden enhed, som hedder kilowatttimer. Og det er den enhed, der normalt bliver brugt på elregningen. Og for at kunne gøre det, så er det vigtigt, at man lige først ved, at 1 kilowatttime er det samme som 3,6 megajoule. Det her er jo faktisk en ligning, så man kan godt skrive den om. Så forestiller jeg nu, at vi dividerer med 1 kWh på begge sider af lighedstegnet. Det vil sige, så kommer det til at stå 1 på venstre siden. Og på højre siden, der står der stadigvæk 3,6 megajoule. Men nu står der så 1 divideret med 1 kWh. Og læg mærke til, at det er jo lige med 1. Så jeg må altid gange den her ting på. Men jeg må også altid dividere med den. Fordi jeg må altid gange med 1 eller dividere med 1. Det ændrer ikke på mine resultater. Så det her, det er faktisk det, jeg vil kalde en omregningsfaktor. Og de er rigtig gode at skrive op et eller andet sted, som man kan finde. Fordi dem kan man bruge til at omregne fra en enhed til en anden enhed. Det er klart, at den her, den kan jeg også forkorte lidt, fordi jeg behøver ikke det et tal, der står hernede. Så jeg kunne lige så godt have skrevet 3,6 megajoule per kilowatttimer.
Lad os nu bruge den her omregningsfaktor for at omregne min megajoule herover til venstre til kilowattimer. Så jeg kan skrive op igen energien, og jeg skal jo have divideret med min omregningsfaktor, fordi mine megajoule de skal gå ud med hinanden. Så 1,94 megajoule divideret med min omregningsfaktor. 3,6 megajoule per kilowattimer. Og læg nu mærke til, at megajoule går ud med megajoule. Og det er forkorter bare brøken her. Det vil sige, at der under brøkstegn, der står der 1 divideret med kilowattimer. Og en brøk divideret med en brøk, det er det samme som at gange med den omvendte. Så faktisk så står der her 1,94 divideret med 3,6 kilowattimer. Og det giver jo så, når man trykker det ind på lommeregneren, 0,54 kilowattimer. Og altid lige kigge på resultatet. Kan det passe? Jamen, jeg havde næsten 2 megajoule. Hvis vi lige kigger herop. Der er næsten 2 megajoule. Og jeg ved, at 1 kilowattime, det er næsten 4 megajoule. Så derfor så skulle jeg ende på omkring en halv kilowattime. Så umiddelbart så passer det her meget godt. Hvis vi så skal prøve at gå en tand videre og sige, hvad koster det så at have den her fyndtør til at køre i de her 20 minutter? Og bogen angiver en pris på 1,90 kroner per kilowattime. Så det er altså en oplysning fra bogen af. Så hvis nu vi vil regne en pris ud, så skal jeg jo så have min energi gange med den her pris per kilowattime. Så jeg tager altså 0,54 kilowattimer ganger med min pris per kilowattimer. Og det giver så 1,02 kroner. Bemærk lige, at når jeg taster det her tal ind på lommeregneren, så bruger jeg altså, jeg taster ikke kun 0,54 ind. Jeg bruger det tal, som jeg fik, da jeg tastede det oprindelige regnestykke ind. Altså et tal med mange flere decimaler på. Det er det tal med alle decimalerne, jeg bruger hernede. Jeg siger så gange 1,90, og så afrunder jeg så det resultat. Fordi faktisk så står der også 3889 her bagefter. Men der afrunder jeg det så, og det giver så 1,02 kroner. Så det koster cirka en krone at have sådan en fyndtør kørende i 20 minutter.